Til alle jer derude, til at lytte til vores sang. For vores ideal er ikke hvad det var engang. Før i tiden drømte kvinder om en spændstig fitnessfyr med en trænet overkrop og brunstig som en tyr. Men i dag så handler det meget mere om at være tryg. Og det vi søger hos en mand er bare at han forstår hygge. For en mand der er trimmet føles ikke blevet rar. Nej, vi tøser, vi vil meget hellere putte os ind til far. Vi vil have en farkrop, en farkrop. Den er bare for fed, og den er god at putte med. Vi vil have en farkrop, for det er der noget lækkert ved. Den er ligesom en vandseng og læg og knalde med. Livet det kan give, så vi har mere at holde af og også mere at holde i. Og vores ekstra kilo snakker han da aldrig om. Så tøser vi kan løs, for han er selv en vom. Han vil aldrig være der utro, han er from ligesom et lappen. Han er også alt for kvapset til at nogen vil falde for ham. Han hviler i sig selv, og han vil aldrig lade dig høre. Hvis dine bryster de skulle være for små, for hans